aften. Det er den 24. juleaften, og mit navn er Hanne Kalberg. Jeg er på ferie i Zürich, og jeg kommer fra Danmark. Jeg har en kamsteg med ben. Den har jeg har skåret benene fra, fyldt den med æbler og svisker. Så har jeg marineret den i en fransk appelsider. Jeg har saltet den rigtig godt ned mellem sværene med salt i 12 timer. Så har jeg brugt en sådan en julekrydderiblanding, hvor der både er kanel og nellik og rosmarin. Og jeg har kommet lidt persille og lidt chili på toppen og stoppet laurbær ned. Og jeg har så sat den på en rist her, og nedenunder i brædepanden har jeg så kommet en hel del rodfrugter. Porrer, gulerødder, selleri og blegeselleri. Der er løg, der er hvidløg, og der er timian. Og stegen, den er jo så klar nu til at komme i ovnen. Og den skal stege i cirka 2,5 timer på 160 grader. Kig godt efter til sidst, om sværen nu er, som man gerne vil have den. Den skal jo være meget sprød. Man kan eventuelt bruge grill lige sådan en 5-10 minutter. Vær meget forsigtig. Bon appetit!